fantastisk, helt fantastisk. Det var rigtig, rigtig flot filmet. Hold til at se at spille i Vi spillede sammen, så kan jeg sige, at i løbet af den her uge ser det ud, som om vi også får noget tøj. Kan lægge den bare lige 2 meter tilbage, hvis der er en der kan være for frit skud. Vi vil, drenge! Kom nu! Vi skal være med på, at hvis vi skifter pulje, drenge, så får I altså også. Det eneste gutter, jeg mangler at se, det er, at jeg er en lille smule mere fysisk. Ifrån! Find den bold! Godt, Jonas! Kom nu, Skovlund, og kom i gang! Anders P. nogle skud! Find den bold! Find den bold! Find den bold! Uah! Og falder den. Flot spillet. Alle kampene rent faktisk. Jeg kan også forstå, at det er trætte. Ja. Vi spillede også rigtig godt i den sidste her, men der var I ved at være trætte for. Der fik de andre lidt for meget spil. Kan du se det?